YouTube. En rigtig dårlig nyhed er kommet. Det er fordi, jeg ikke har fået bestilt Farm Simulator hjem. Ilise. Ja, det vil jeg have gjort. Jeg ikke har fået bestilt Farm Simulator hjem, fordi det var det en af mine venner stemte på. Fordi I ikke gad at stemme. Så vel han så sagde 2-3, men så forklarede jeg ham lige, at ja, det ikke det vil gøre. Nå, men altså, så er der nogle grunde til, at jeg ikke lige har Farm Simulator, så I må sgu lige, hvad det hedder, bære. Så ja, det skal jeg bestille hjem. Da vi kom det. Men altså, det var mig med mega fail, som ham der. Jeg var mega motherfucking failet. Så, altså. Ja, der var ikke andet at sige udover mange gange undskyld. Mange fucking gange undskyld. Jeg kan ikke forklare, hvilken fejl jeg har lavet. Det var big ass fail, man. For det er det simpelthen bare fail, jeg ikke kan. Jeg ikke kan bare sådan træde forbi. Altså, det var meget undskyld. Og jeg skulle også have optaget den video med min ven Andreas. Ja. Det var mega fedt. Fuck. Ja. Fail. Motherfucking many fails. Epic fail. Ja, det vil jeg have lavet. Epic fail. Det var epic fail, ja. Motherfucking fail. Ja. Meget undskyld. Sorry. Many times. I say it again. Fucking sorry. Det synes jeg bare det. Hej. Det var rigtig svært at sige. Hej.